Hej gutter! Hvis du gider filme den her bane, så skal vi igennem den her bane. Vi skal simpelthen drible sådan her. Igennem det hele. Og så her, ikke? Okay? I kan komme til Havndal, det er gratis at prøve det. Sådan. Og så er det dig her. Så vil jeg starte med at køre banen. Og så i kommentarfeltet nederst, der vil vi så gerne have, at I skal skrive 1, hvis I synes, jeg kommer flottest igennem med nogle flotte træk. Eller 2, hvis I synes, Anders han gør det bedst. Eller I kan også bare skrive Sebastian eller Anders. Ja, det er sådan noget fis. Ja. Målmanden bliver fortsæk. Ja. Hvilken måde skal jeg filme det? Bare sådan nogle se. 3, 2 og 3, 2, 1 nu. Nu kan I se, at han er ude for linjen. Han skal være inde i linjen jo. Nej, det er bare følge. Man skal ikke køre derinde nu. Hvor er det skåret? Den kan jeg lave lige den her. Der går det. Med en finger. Den er lige forbi. Der var lige den der. Og så tager han sprinten. Skal du ramme herbi? Det glemte jeg at fortælle. Undskyld. Og så vil jeg lige slutte af med en flot 3-pointer. Det skal I huske på, det er noget af det vigtigste, det her jo. Hej. Jeg hedder Sebastian. Og jeg vil gerne lave en 3-pointer. Så er det målmanden. Så er målmanden. Og skal du lige fortælle dig noget? Fortælle noget, nu går i gang. Det er mine sko. Ikke så højt oppe. Det er mine sko. I må gerne købe dem for mig. Hvor mange penge? 300 kroner. Jeg siger 3, jeg siger 3, jeg siger 2, jeg siger 1. Ja, kom så. Det er et flot træk. Vil Anders lave en 3-pointer til sidst? Godt ramt. Jeg synes lige, du sved lige lidt der, Anders. Nej. Tag en sprinten til sidst. Tag en sprinten. Gør han det? Det gør han ikke. Så vil han slutte af med en 3-pointer. Slag dunk. Lav dunk. Jeg laver dunk, stå på. Film der nu. Strike shot. Tak fordi I gad at se med. Vi ses næste gang. Tak fordi I gad at se med. Jeg håber, at I fortsat vil støtte os fuldt ud. Fordi det kunne være fedt. Ja, som Andersen siger, altså målmanden, så vil vi gerne have, at I skal sige til jeres venner, familie, alle sammen, at I skal være søde og gå ind og følge os på Instagram. Vi hedder Seb og K med mellemrum. Seb og K med mellemrum. Nej, Seb og K uden mellemrum. Intet stort. Altså SEBOGCO. Og uden punktum, som vi kender det her på. Ja, uden punktum. Ingenting. Bare Seb og K. Farvel.